Ja, goddag, det er Onkel K TV. Ja, vi er blevet bandet for noget copyright, eller hvad end det er for noget pis, men vi har kun reageret og set de videoer på YouTube, der er uploadet. Altså, hvad er der fucking galt i det? Så hvis I gider at trykke på subscribe, tryk på klokken, ja. I kan se det der hvert herinde. Vi har en playlist. Vågn op Danmark. Alt muligt shit her. Så har vi noget dansk hiphop anekdoter. Noget krimi her. Men ja, vi prøver på at finde alt, hvad vi kan af det gode gamle materiale. Og det skal vi straffes for, så viser vi det bare. Altså, det er dem, der, danser. Det er dem, der, har uploadet det til YouTube. Vi viser det bare. Ligesom på en reaktionskanal. Hvad fuck er der galt i det, mand? Altså, en fed tegnefilm her, danske dokumentar. Den siger, der er så mange, men det er, om vi skal tro på det eller ej. Det må I selv finde ud af. I kan bare tjekke det hele ud. Dansk musik, Lige nu kan du se DR1. hvad er det? Med politiets øjne. Engle og banditter. Ja. Gå til den nye kanal. TV Onkel Live. Tak.